Velkommen til den her ekstra video på kemi C-niveau, der handler om idealgasligningen. I dag skal vi kigge på både reelle og ideelle gasser, hvad tryk er, Daltons lov, temperatur både i Celsius og Kelvin, og så til allersidst idealgasligningen. Og gasser, kan man sige, skiller sig jo ud fra de flydende og de faste stoffer, som vi har set på før, med at de ikke sidder i et fast gitter, ligesom de faste stoffer gør, og modsat de flydende forbindelser, så kan man sige, at gasserne bevæger sig meget mere frit rundt i den container, de er i. De fylder ligesom det rum, de er i, mens de flydende forbindelser på den måde vil jo være sådan påvirket meget tyngdekraft, når vi ligger sig i nogle pøler eller i et glas, hvis de ligger sig nede i bunden af det, mens gasser vil ligesom flyve frit rundt. Og det betyder altså, at gasser, de har nogle egenskaber, som man kan sige, flydende og faste forbindelser ikke har, eller også har de dem i en meget ubetydelig grad. Og en af de ting, man kan bemærke, det er for eksempel, at i og med, at gasserne bevæger sig så meget mere, har meget mere energi og bevæger sig mere frit rundt, end for eksempel de flydende forbindelser, så vil sådan noget som de elektriske kræfter, der ligesom findes mellem de her forskellige forbindelser, den vil være meget svagere i gasser, end de er i flydende stoffer. For eksempel kunne man forestille sig som vand her, at vand har en dipol, og den dipol, et enkelt vandmolekyl har, den kan selvfølgelig mærkes af de andre. Og hvis man har en gasforbindelse, så er den interaktion meget, meget svagere. Og i og med den her interaktion er meget, meget svagere, så kan man sige, det vil være en meget lille fejl for os, hvis vi sagde, at i stedet for den her interaktion er meget lille, så prøver vi at sige, at den ikke er der. Det vil give en lille fejl i vores udregninger, men det vil gøre vores udregninger meget, meget nemmere. Så det vil sige, at hvis vi kigger på et gasmolekyl herover, så vil det selvfølgelig bevæge sig i en eller anden retning, og der vil være interaktioner mellem det her gasmolekyle og så alle de andre gasmolekyler, der ligesom ligger i den her container, fordi de kan mærke hinandens elektriske kræfter. Derudover så kan man sige, at gasmolekyler, de mister også noget energi, for eksempel når de bomber ind i hinanden eller bomber ind i en væg. Det vil vi også godt i vores simple model her prøve at se bort fra, det vil sige, at vi siger, at de mister ikke noget energi, når de støder sammen, det siger man også, at de laver ikke elastiske sammenstød, sådan rent fysikmæssigt. Og hvis vi antager de to ting, altså at der ikke er interaktioner mellem molekylerne, og at de ligesom er sådan nogle små punkter, der bare støder ind i ting og ikke mister noget energi af det, så siger vi, at vi betragter en gas som værende ideel, modsat at betragte den som værende reel. Og det er, man kan sige, to forskellige modeller at betragte gasser på. Den ideelle måde her, hvor man ser bort fra tingene, så har man altså at gøre med en simpel model, den er nemmere at regne med. At kigge på de reelle gasser er stadigvæk en model, men det er en mere kompleks model, så den er mere besværlig at regne med, men selvfølgelig også mere præcis. Og det er den simple, vi selvfølgelig kigger på i dag. Godt, så en af de egenskaber, som gasser har, det er, at de udøver et tryk. Og tryk er sådan en størrelse, ligesom for eksempel masse eller volumen, som vi har kigget på før. Og hvis man skal beskrive tryk, så kan man sige, at tryk er, hvor meget en kraft ligesom skubber ned på en bestemt overflade. Så hvis vi skulle visualisere det med nogle gasser, så kan vi sige, at jeg har taget to container her og puttet gasmolekyler ind i. Og hvis vi så kigger på den, man kan sige, øverste væg her i kassen, så kan vi ligesom se, at gasmolekylerne de bevæger sig lige hurtigt i de her to, så det betyder, at de rammer væggene, eller væggen heroppe med lige store hastigheder. Men det, som vi kan se, det er, at heroppe der er ligesom meget færre, der rammer væggen, så trykket heroppe vil altså være mindre på den her væg, end det vil være inde i den højre her. Så det her det kunne være eksempler på, at her har vi højt tryk, og her har vi et lavt tryk. Og det er selvfølgelig ikke kun gasser, der udøver tryk, man kan også godt regne på tryk for flydende og faste stoffer, men det, som er væsentligt for gasserne, det er, at deres tryk kan ligesom ændres rigtig meget af gassens temperatur og volumen. Og den her tryk er selvfølgelig en størrelse, der også har en enhed, og desværre så er det sådan med tryk, at der findes rigtig mange forskellige enheder, man har ikke rigtig kunne blive enige om, hvad man skulle måle den her ting i. Så her er et udsnit ligesom på fire forskellige trykenheder, bare atmosfære, pascal og toer. Og i kemi der er det sådan, at man er sådan set ikke helt enige om, hvorfor man skal bruge, men det vil typisk være, at man opgiver sin tryk i enten atmosfære, som forkortes ATM, eller man opgiver det i bar, som forkortes bar. Men for eksempel pascal og toer er noget, man godt kan se, og måske i højere grad ser i måske andre lande, eller hvis man har fysik, kan det være, at det er enheder, man vil se der. Så desværre, tryk har mange enheder. Vi prøver at holde det til de her to. Så hvis man skulle skrive et tryk op for en eller anden gas, så kunne man altså skrive på den her måde, at man ligesom skrev P, som symboliserer tryk, lille p, for O2, så det vil sige, trykket af dioxygen et eller andet sted, er lige med for eksempel 0,212 bar.
vil være en rigtig måde at skrive tryk op for dioxygen et eller andet sted på. Hvis man så har nogle gasser, så kan man godt forestille sig, at man i stedet for kun at have en, eller en gas, der består af en forbindelse, så kan man sagtens forestille sig, at man havde flere forbindelser inde i samme gascontainer. Og det, som så gælder, når man har flere forbindelser i samme gascontainer, det er ligesom, at de udøver et tryk, der ligesom svarer til, hvor stor en andel af stof, det stof, man kigger på, ligesom udgør den samlede mængde af gas. Så eksempelvis kunne vi kigge på atmosfærisk luft, som består af 78,1% dinitrogen, 21,0% dioxygen, 0,934% argon og så 0,0435% af nogle andre gasser. Og det samlede tryk, vi ligesom har ved havoverfladen, det er 1,01 bar, så hvis vi vil regne ud, jamen hvad er så trykket af hver af de her gasser, så kunne vi altså bare tage den procent, som vi ligesom ved, at gassen udgør, gange med vores bar, så vil vi have det tryk, som ligesom udøves af hver enkelt gas. Og det kalder man også nogle gange partialtrykket af gassen, fordi at det ligesom er ikke hele trykket, men det er en del af trykket. Så det kunne være partialtrykket fra dinitrogen, partialtrykket fra dioxygen, partialtrykket fra argon og partialtrykket fra de andre gasser, der findes i atmosfæren. Hvis man så skal finde ud af, hvad er så det samlede tryk, som alle de her gasser udgør, så er det ganske simpelt, at man faktisk bare lægger alle partialtrykkene sammen og regner ud, hvad det er, og det giver selvfølgelig 1,01 bar, som jo også var det, vi ligesom fik at vide til at starte med, at det var det samlede tryk, der ligesom var ved havoverfladen. Og det faktum, at man kan gøre sådan her, altså lægge partialtryk af alle de gasforbindelser, man har inde i en container sammen til at finde det totale tryk, eller modsat gøre som her, hvis man kender det totale tryk, regner ud, hvor meget man så har af hver gas. Det kunne man skrive op sådan lidt mere generelt, sådan her, at det totale tryk er altså bare at trykket af det partielle tryk af alle de forskellige forbindelser, A, B, C, hvor mange man nu har, inde i ens container. Og den her lov, det er altså den lov, man kalder for Daltons lov. Den er god at kende. En anden egenskab, som gasser har, det er, at de har også en bestemt temperatur. Og temperatur er jo sådan en størrelse, som vi kender rigtig fint. Det er ikke så meget hokus pokus, men det er den mål over varme og kulde. Og hvis man kigger på sådan en temperatur rent mikroskopisk, så kan man sige, at temperatur her er et udtryk for, hvor meget en forbindelse bevæger sig. Og hvis man kigger på de her ideelle gasser, som vi har kigget på, så ved vi, at den eneste bevægelse, de ligesom laver, det er, at de sådan flyver rundt og støder ind i ting. Så det vil sige, at når vi kigger på gasser, så kan man sige, at temperaturen her er direkte sammenhængende med, hvor hurtigt en gas bevæger sig. Så hvis vi igen kigger på to eksempler, her en kasse med gas med lav temperatur, så kan vi se, at man kan sige, at hvert gasmolekyl bevæger sig ikke lige hurtigt, men det er meget tydeligt at se, at heroppe der er ligesom mere fart på, end der er hernede. Så hernede der må temperaturen simpelthen være højere, end den er heroppe. Og temperaturer måler vi jo normalt i Celsius, men i kemi og i også en ret stor grad i fysik, der måler vi typisk temperaturer i en anden skala, der nemlig hedder Kelvin-skalaen. Heldigvis er det forholdsvis simpelt. Temperaturen i Kelvin for en eller anden gas eller for en temperatur generelt, hvis man kender temperaturen i Celsius, så tager man altså bare den, og så lægger man 273,15 til, så får man temperaturen i Kelvin. Så det vil sige, sammenligner man ligesom temperaturskalaen. Her så kan vi se, at Celsius-temperaturen, det er ligesom de blå her, og Kelvin-skalaen er altså hernede bare 273,15 højere. Så det vil sige for eksempel, den absolute nulpunkt, den er 0 Kelvin, mens den i Celsius vil være minus 273,15. Vi kunne tage også 20 grader stuetemperatur, 20 Celsius, vil være 293,15 Kelvin. Så det kan man ligesom regne om, og det vil man tit være nødt til at gøre, fordi at Kelvin er tit den, man kan sige, temperaturen, vi bruger til at måle ting med i kemi. Og alle de her ting kan vi så nu sammensætte, fordi for ideelle gasser, som vi jo har antaget, kan sige, vores model indtil videre kigger på, der kan vi relatere de her størrelser. Altså tryk og temperatur, som vi lige har kigget på, og så stofmængde og volumen for en gas, som var noget, vi har arbejdet med før, nemlig stofmængden var jo bare, hvor mange mol der var i gassen, og volumen var ligesom, hvor stor den container, gassen var i, fyldte i liter for eksempel. Og de kan relateres på den her måde, nemlig at trykket gange volumen, divideret med stofmængden gange temperaturen, det giver altid det samme tal.
Og det tal, der har man kaldt for R. Og i og med, det altid giver det samme tal, så betyder det jo, at R er en konstant, og den kalder man for gaskonstanten. Stor R. Og den her ligning, det er altså den ligning, man kalder for idealgasligningen. Tit skriver man den også op på den her måde, men det er jo sådan set det samme. Det er jo bare, hvis man ganger med nævneren her, så får man den på den her måde. Og det betyder selvfølgelig, at vi nu kan relatere de her fire størrelser til hinanden. Eller det fem, men gaskonstanten er jo altid den samme. Så det betyder, at hvis vi kender tre af dem, så kan vi altid regne den fjerde ud. Så det betyder selvfølgelig, hvis vi gerne vil det, altså regne volumen, stofmængden, trykket eller temperaturen ud af en eller anden gas, og vi kender de tre andre, så kan vi bruge de her fire formler for det. Det er jo bare omskrivninger af den her. Og gaskonstanten, som sagt, en konstant, den er derfor altid det samme, men man skal lige være obs på, om man angiver sin trykmåling i enten bar eller atmosfære, eller et eller andet, fordi gaskonstanten vil selvfølgelig ændre sig, hvis man opgiver trykket i forskellige enheder. Så hvis man for eksempel opgiver sit tryk i bar, så vil gaskonstanten være dette. Opgiver man sit tryk i atmosfære, så vil gaskonstanten være dette. Og gør man det i toer eller pascal, så vil den selvfølgelig være noget helt tredje og fjerde. Men det kan man bare slå op. Gaskonstanten er som sagt en konstant. Og idealgasligningen, det er altså den, man typisk bruger til at regne ting ud i kemi. Man kunne sagtens finde en måde at regne på ideale gasser i stedet for, men det er som sagt meget besværligt. Og så længe man holder sig inden for nogle gasser, hvor at trykket ikke er alt for højt, og temperaturen ikke er alt for lav, så kan man sådan set godt få nogle udmærkede udregninger ved at bruge idealgasligningen. Så det var, hvad der var at sige om idealgasligningen. Man kan se flere videoer her, og inde på gymnasiemi.com, der kan man finde opgaver, quizzes og nogle simulationer.